noget lort nu. Nej, jeg gider fandme ikke. Jeg har ondt i ryggen, din nar, mand. Fuck, jeg har fandme tyndskid i mine bukser, mand. Hvor fanden er min søn? Han er nok oppe i min røv. Fuck. Nej, nogle flotte blomster, der er herinde, hva'? Ja, min fremtid er at blive dyrehandler. Ja, hvem fanden er I? Gå dog væk med jer, mand. Jeg er fucking ludejer. Ej, nu vil jeg opfinde nogle grøntsager, så lad være med at forfølge mig. Vindruer. Ej, en vindgummi. Ej, hvor dejligt. Min junkie-nål sidder stadig fast i armen, mand. Pis. Ja, I skal ikke forfølge mig, siger jeg. Pis. Nå, hvor er osten henne, hva'? Nå, der var osten. Ja. Nå, men det var ikke meget. 15 gram for sådan noget billig lort. Ej, det ligner kraftigt med mit tyndskid fra i går, ikke? Ja, men det føles så sådan. Ja, jeg har altså faktisk ingen penge nu. Mor, jeg vil op! Nej, jeg skal kræfte mig op til min kunde nu, altså. Hey, du er så handicappet. Jeg trykker her, mor. Nej, din idiot, mand. Jeg har nøgler for helvede. Mor skal op og pik. Hvem er mændene derovre? Ja, det er mine kunder, din svans, mand. Du er så dum, mor. Nej, jeg er lider. Hey, jeg venter på, at min mor er færdig med sine lortekunder. Hvad er det? En vandpyt. Og jeg er skidt i bukserne nu. Thijs, kom nu, jeg er færdig. Mor! Ja, jeg er færdig, siger jeg til dig. Har du tjent nogle penge? Nej, vi har flere kunder nu, din narkoman. Jeg vil have rosiner, mor. Du er en søn af en luder for helvede. Rosiner! Hvordan skal jeg sige det? Hallo? Ja, jeg er sgu ked af at sige det, men hvad er det? Jeg søn lever ikke mere. Hold da kæft, mand. Jeg skal bare lige have en lille møsse, hva'? Mor. Hvad er det egentlig, jeg er gang i her? Hvad? Sig mig, hvem fanden er den her unge her? Det er sgu da ikke min. Tag ham. Tag den her blæ, mand. Ikke? Hey. Ej, jeg har fundet et stykke papir. Det er et skattekort, tror jeg. Nu skal jeg i Føtex med det. Flemsi, jeg fandt kraftedeme et skattekort. Hvad siger du? Jeg Fandt siger, du skattekort? et skattekort. Det er ikke sjovt, hva'? Nej, det er ikke noget grin af, din så. Jo. Lad være med at kigge på din mor. Eller lort ud af min røv. Hold nu op, mand. Jeg gider jo høre på dig, din døve kælling, mand. Og et skattekort. Tror du, det er skattecenteret, eller hvad? Det klæder helt vildt i numsten nu. Ja, jeg er ligeglad. Jeg har lige spist Det til skider bare. Så er der ihjel med mit overskæg. Pisser i mine bukser lige nu. Nej. Men jeg skal også brække mig. Nej, jeg gider ikke at høre på det der, Birgit. Jeg har lort ud over det hele. Ja, spis ordentligt, søn, din brækunge. Se min unge. Og kæft, hvor I bare ulækker. Er det din unge egentlig? Derfor jeg ikke er utro. Eller, jeg er. Jeg ved det ikke. Ja, jeg har lige været nede og drikke kaffe, og det smager rigtig godt. Ja, jeg er 29 år, og jeg er her, fordi jeg søger den eneste ene. Ja, faktisk så har min datter lige været inde og skide nogen ud af fissen. Hold da kæft for sprøjte min blod. Hej, mor. Nej. Hvad klår du på, mand? Ja, det er dig. Skal jeg stikke dig ned, din så? Nej, du er rødhåret. Hold din kæft, mand. Nej, fordi du er rødhåret, ikke? Og så brænder du rigtig hurtigt Det op vil jeg i ikke, åen. mor. Nej. Vil du ramme patter? Okay.